det er det spændende med det helt store papir her, fordi jo større papir, jo større chance for en lille forskydning i papiret efterhånden, som vi trykker, hvor papiret bliver vådt, og fiberne giver sig lidt. Ikke? Så det vil sige, at papiret vil give sig en lille smule. Ikke? Og det hjælper ikke noget, at kunstneren bliver tørre og tørre. Stenen, den er organisk, den suger vandet, man kan holde meget mere vand på. Det er ikke særlig charmerende materiale. Altså, det er absurd at stå og male på sådan en sten. Og dermed kan man i trykprocessen også holde meget mere farve på. Det er ligesom om, at stenen den, kæmper imod dig. Sådan har jeg i hvert fald en klar følelse nogle gange. Og derfor får man på papiret et stort, lækkert farvelag, som man ikke får på almindelige trykmaskiner. Så det er en kamp. Det er dig, der skal vinde over stenen. Du må regne med, for den der og det op til, den er jo 160. Vi har jo ikke så stor erfaring med at lave de helt store her. Vi har kun lavet 7-8 stykker før, ikke? Så det er lidt spændende. Jeg tror, jeg laver en deling. Ja. Kan vi lige så godt gå ind og gøre en dyd ud af det? For det vil ikke ske en skid med motivet. Nej, nej. Og så det kan jeg lige så godt have fundet på malerede her i virkeligheden. Det er nok. At jeg inden laver et fiktivt hjørne, eller i hvert fald en farveflade forskel, ikke? Rasmus og jeg har længe talt om, at jeg skulle lave et af de meget store tryk, som faktisk er meget kompliceret, fordi det er to sten, der skal kombineres på et stykke papir. Jeg tegner hele. Hele tegningen. Ja, og så bruger vi først den ene halvdel til den ene sten. Eller så er det jo nærmest ligesom at lave to tryk, ja, som skal være ens. Jeg skal have mere kaffe. Vi smider det papir op, og så kan du skitse lidt. Det, som mediet kan man sige, det er jo et selvstændigt kunstnerisk udtryksmiddel. Det er jo ikke en reproduktionsmetode, hvor man tager et billede, som nogen tror, det er, at man tager et billede, og så kopierer man det og sender dem ud. Men det er det ikke. Det er et selvstændigt kunstnerisk udtryksmiddel. That's why you're laying on the first night with your wife. Pure cotton. Føj, hvor er det stort. To piger, et af de motiver, jeg havde arbejdet på i nogle meget store malerier, som handlede om de 7 dødssynder. I det her tilfælde, det er begær eller lyst. Der var bare de der to mærkelige unge piger, i hvert fald ikke sådan i kønnen, der bare stod og dinglede med deres trusser i den der spejling, fordi jeg tænkte, jamen altså, i virkeligheden, når alt kommer til alt, så er lyst er altid noget, der går ind af. Vi tror, det går ud af. Men det er jo ikke det lyst er faktisk, hvad hedder det? Det har så meget med en selv at gøre. Det er jo i virkeligheden ens egen tilfredsstillelse. Så derfor lavede den spejling, at det vi har lyst til, det er noget der spejler os selv. Jeg ved sgu ikke, om jeg skal lave så meget mere nu. Nej, jeg skal lige have en smør, og så skal jeg lige ind og kigge på det. Med frisk øjne. Ja. Ja. Fordi de skal ikke være fuldstændig ens, men de skal også hænge sammen. Altså, det er lige sådan et mærkeligt spil. Se, nogenlunde lige store ud nu, og nogenlunde fordelt. Jeg synes, det virker sådan. Den omhyggelighed, du har nu, det er den, der kommer dig til gode scener, ikke? Jo, det er også derfor, jeg vil lige... Altså, der er nogle ting, jeg kan rette. Men jeg skal helt herud, før jeg kan se. Edition Copenhagen startede, at min far han købte en håndpresse og stillede den op i en kælder i Valby. Og sammen med en anden litograf, der startede det der hed UM-grafik.
U for Urwald og M for Milsted. Og så kom firmaet langsomt i gang der, og de fik flere gode kunstnere ind. Hjort Nielsen, Olaf Høst, Mogens Balle, Hans Scherfi, Svend Havsten Mikkelsen og mange gode kunstnere. Så firmaet kom godt fra start. Jeg er selv uddannet som offsettrykker, men har lært stentrykket af min far ved at simpelthen jeg skulle ind og hjælpe. Det var meningen, at jeg skulle være noget helt andet, men så skulle jeg lige ind og hjælpe ham, og så fandt jeg ud af, at det her det var rigtig spændende og fantastisk, fantastisk verden, og jeg så nogle muligheder i det. Så derfor fik jeg lyst til at blive og arbejde sammen med ham, og han lærte mig, hvordan man omgås kunstnerne, og han lærte mig selv processen omkring stenen og hele den gamle teknik. Jo mere du har med her, desto bedre, ikke? Jo mere jo. Tegningen står. Ja, og det er inklusiv første gang baggrund, så jeg har en helt klar definering af kanten af kroppen. Ja. Okay? Jo. Så går jeg ud og ryger. Sådan. Det her, det er bare guidance egentlig er størrelsesforhold og sådan noget. Ikke? Placering og sådan noget. Den her kalkeproces, den kommer hver gang. Der er jo aldrig brugt nogen model eller noget. De skal se forkert ud, de kroppe, men de skal se forkert ud på den rigtige måde. Det er jo så dejligt lidt, når man står og maler, fordi så kan man så bare langsomt flytte rundt på det. Her skal jeg ligesom være ret sikker fra starten. Jeg kan ikke begynde at flytte på ting. Man kan stramme noget op og sådan noget, men hvis jeg først har lavet en, hvad skal vi sige, en ting, som er nødt til at forfølge den til enden. Har vi august low tape på begge sider, så man kan lige løfte op og se, om der er noget, jeg har glemt. Det ser meget godt ud. Her har jeg nogle ret klare linjer, som jeg nu skal forholde mig til. Med den der forfærdelige tus. Det var nogle år siden, at jeg begyndte. Ellers har jeg altid stået lidt mere forsigtigt med opkridtninger og lag og sådan noget. Men her arbejder jeg faktisk med en tus, som jeg hver gang skal til at vende mig til igen. Den er meget tør, men så kan jeg trække den ud. Men det skal helst ikke gøre som der, så bliver den dækkende. Godt mærke, det er længe siden, jeg har lavet det her. Det ser da ikke så tosset ud. Nej, det ser ikke så dumt ud. Jeg tegner faktisk med en helt tør pensel med meget, meget, meget lidt tus på, som laver et underligt sprog, som jeg hverken kan bruge i min maleri eller på tegningen. Altså, det er kun der, det kan bruges. Jeg har overhovedet ikke nerver til at forstørre det, men det gik jo meget godt her. Det er det, jeg skal prøve. Men jeg kan bare se, at jeg skal være så lortet koncentreret, fordi jeg må ikke sætte penslen derned, før jeg kan se, at den er, som den skal være. Det vi arbejder for her, det er en gammel litografisk sten fra et stenbrud nede i Solenhofen, som ligger lige uden for München. Der var for 135 millioner år siden en lagune. Og i den her lagune, der faldt en bunke planterester og alt muligt ned i det her slamlag i bunden af lagunen. Det størknede til nogle lag af sten. Den her specielle sten indeholder kalk og kisel, så den er fedtmodtagelig. Og det kunstnerne så gør, det er, at de tegner på stenen med litografisk kridt eller tus, som er fedtet. Og så bliver stenen behandlet med salpetersyre og gummirabagum og forskellige ting. De steder, hvor kunstneren har tegnet på stenen, der skyr fedtet den syre. Men udenom, der går syren ned og åbner porerne i stenen, så den bliver vandmodtagelig. Så vasker man den tus ud, som de har tegnet med, og så står stenen nu med to forskellige overflader. Der, hvor kunstneren har tegnet, der er den fedtet og farvemodtagelig. Der, hvor han ikke har tegnet, der er den vandmodtagelig. Og så sker det, at man først fugter stenen. Derefter kommer farvevalserne kørende henover. Farven er bygget på linolie, så den er fed. Så der, hvor der er fedtet på stenen, hvor kunstneren har tegnet, tager den imod den fede farve. Men der, hvor der er vand på stenen, der skyr den farven. Så derfor kommer der kun farve der, hvor kunstneren har tegnet. Så princippet i litografi, det er fedt skyr vand. Der er ikke noget niveauforskel. Det er simpelthen bare en kemisk overflade på stenen, der gør, at man kan trykke fra den. Hold da. Ej, var den kraftig? Ja. Jeg synes, den er for kraftig. Nej.
Der er nok en æresfrygt over for den der sten. Og der er mange kunstnere, der bliver helt fortvivlet første gang, de skal prøve det, fordi det er absurd at stå og male på sådan en sten. Den er ikke særlig charmerende. Det er ikke særlig charmerende materialer at arbejde på. Og det må man, så må man finde charmen et eller andet sted, hvad hedder det, om. Og overskride også stenen. Altså, det er dig, der skal vinde over stenen. Og det er ligesom om, at stenen den kæmper imod dig. Sådan har jeg i hvert fald en klar følelse nogle gange. Og når de så spænder den op i de her kæmpe kæder og kører den ned for at blive slippet af, altså, så er det ligesom om, den puster sig op som en bodybuilder og siger, det jeg kan falde ned og knuse dig. Og det kan den jo reelt set også, hvis det ikke lykkes. Så der er en kamp. Kan du godt have en anelse sådan rummelig karakter? Det kunne jeg forestille mig, vi får. Lidt mere, hvis vi lægger en bagefter, som er i familie med den første, vi har lagt. Men med noget hvid i. Hvad har du mest lyst til at lave? Jamen, det er jo ikke det, der er det væsentlige her. Åh, nej. Jo. Den hvide giver jo det der fylde. Fede fylde. Kunstnerne, de vælger jo en farve, de gerne vil have. Fortæller, hvad de gerne vil have. Og så skal vi prøve at få den frem. Så blander vi os lidt frem til det, og duer lidt op. Og at gå ind og blande farver, det er noget, som jeg har lært af min far. Hvis vi nu bruger alt det her, lad os se, hvor den kommer ind. Ja, jeg kan sagtens blande mere af den her, jeg har forhåndene. Ja, den bider godt, den hvide der. Man kan tage lyset ud af en farve, og man kan få den til at lyse meget. Der er mange forskellige, måder at blande farver på, og det er lidt ligesom at lave mad. Man skal have gode fornemmelser for det. Hvis jeg gør den for mørk, så skal vi ligesom hente yderligere op. Ja, så skal vi trykke hvid på, kan man sige igen. Ikke? Men det er måske meget godt at se den der, Mikael, fordi vi kan altid lave den. Det er lettere lige hurtigt at gøre den mørkere end lysere i maskinen. Så prøver vi at se den her. Så tager man prøvetryk af farven, og så kan kunstneren se farven på papiret. Åh, det ser smuk ud på valsen. Det giver jo altså også en indikation af den todeling, vi kommer til at lege med at se her. Ja. Men kan du lide farven, Michael? Ja, det er fint. Skide godt. Fordi jeg godt lide den, som den er, men den her kan også modelleres. Ja, den kan, den kan trækkes flere forskellige veje. Ja. Det er altid dejligt at se den der, når kunstneren, når man først har den første nervøse anslag på stenen, og indtil den første farve begynder at komme på papiret, og så kunstneren begynder at gribe processen, og begynder man kan se, at kunstneren lige pludselig fra nervøsiteten bliver lagt til side, og de begynder at blomstre, fordi nu er vi fat. Are we on for some serious printing? Der ligger jo altid den ting i det at lave tryk, det er, at det man laver, kan man så lave i så og så mange eksemplarer. Det vil sige, at de værker, man så laver, har en anden pris. Det vil sige, at man måske også har en anden mulighed for at kommunikere lidt bredere. Men jeg tror, at først og fremmest for kunstnerne, der er det bare sjovt at prøve et andet medie. Hvis opladet skal være på 60, så trykker man måske 100, fordi så har man lidt til at rette de næste farver ind på. Når så farven og stenen er trykt igennem, så kommer stenen over i slibemasken, og der bliver den så slippet. Man slipper det fedtbærende lag, som kunstnerne maler på, af, og så kan stenen bruges igen til næste farve. Og så kalkerer man det motiv over på den næste sten. Så tegner kunstneren næste sten med næste farve, som bliver trykt ovenpå, og så bygger man så billedet langsomt op, farve efter farve. Meget ofte er det jo i virkeligheden de samme linjer, du gang på gang skal følge en gang til og fylde ud. Og hvis der er noget, der er kedeligt, så er det bare at stå og fylde en stor flade ud med tus, fordi det tager bare, det er ligesom at vaske pensler. Altså der er sgu ikke meget ånd i det. Nu må du lige se, hvordan det bliver med i baggrunden, men altså, jeg kunne fandme godt tænke mig, at vi kunne lade den være som den der krop, fordi altså, de få streger, der er inde i den, former jo så meget. Ja, og det kan lige så godt, ja, fordi det kan lige så godt rode det. Ja. Yes.
stenen har også en, altså udover den har den litografiske historie, så har den særdeles også sin egen historie. Den har jo simpelthen, den er jo millioner år gammel. Og hvis trykkeren er meget uheldig, så kan han lige pludselig få et hul et eller andet sted i stenen. Og sliver han videre, så bliver hullet større og større, og pludselig opdager han, at det er et fossil. Det er jo fantastisk at finde sådan en fossil i stenen, men det ødelægger også den der smukke sten, så glæden bliver overstrålet af, at man er den smerte ved at miste en rigtig god sten. Ikke? Det er meget ofte, der er meget små, det kan være muslingskaller eller sådan noget, der dukker op, og så ved trykkeren med stor fortvivlelse, at han skal slive måske en centimeter af den meget dyre sten, som næsten ikke er til at skaffe mere. Altså, så den der respekt for, både respekt for materialer, fordi netop ved at der er en respekt for materialer, så er man også godt klar over, når man så tager kampen op mod materialerne, at man overskrider nogle ting. Og det er så noget andet, man kan stå og lege med. Hvor er ens mod henne? Fordi det har meget med en kunstnerisk proces at gøre. Det er på den ene side respekt, men også at ture overskride de barrierer og ligesom sige, at når jeg først går i gang, så kan jeg ikke bruge den respekt til andet end at koncentrere mig og prøve at gøre det så godt som muligt. Har du frisket tusind op? Ja. Ja. Ej, det er jo stort set det, vi har arbejdet med, hvis vi bare kommer ind der. Men den der, tænker jeg. Hvordan tror du, den vil virke, hvis der var en anelse sort i os, som lige kommer lidt ned? Dæmpe den lidt. Ja. Skal du prøve det? Den er meget violet. Jeg laver en sten, som jeg er helt sikker på, der skal være. Når vi så trykker det ovenpå, så ligner det bare lort. Jeg ødelægger helt trykket. Men så er der kun ét prøvetryk, jeg har ødelagt i det her tilfælde. Hvis jeg sad med en akvarel, så har jeg ødelagt akvarellen. Eller hvis jeg stod med en oliemaleri, så har jeg i hvert fald et ordentligt problem foran mig med at løse igen, ikke? Det er altså mere harmonisk, og jeg kan forestille mig, at den arbejder sig lidt med, bedre med. Ja, den integrerer det mere. Lad os prøve den der, skal vi det? Jamen, det er været meget bedre. Ja. Nu bliver det et stort, tungt, sort hår. Ja, netop. Og det der, jeg ved sgu ikke, hvad det bliver. Nej. Det bliver en eller anden punkfrisyr. Ja. Den ligger lidt længere ned, men jeg synes stadigvæk, du fornemmer lyset. Og så er der meget mere familie med den der, som jeg sagde, ikke? Ja. Det er delt op i, at jeg hele tiden skal lave nogle valg, som jeg er vant til, men der er også delt op i nogle processer, som jeg ikke er så vant til. Og processen er hele tiden, altså en del af min koncentration, er jeg tvunget til at lade andre komme med ind i den koncentration. Der er en masse ventetid, og det skal man lige lære at bruge på den ordentlige måde, at man faktisk ikke giver alt for meget slip. Man skal bibeholde fokus om, hvad det er, man laver hele dagen. Så derfor går jeg faktisk som regel også over ved trykmaskinen, når der bliver trykt. Lige og kigger på, hvad er det. Og det er ikke fordi, jeg står fuldstændig sådan slavisk og tænker, hvad er så næste træk. Jeg står bare og kigger, fordi et eller andet sted, så ligger det så bag i hovedet, at det er her, jeg er kommet til. Det ligger faktisk meget smukt. Man kunne godt forestille sig, det vi gør ind i fuldkroppen, at vi tager lidt, altså en violetgrøn. Der skal ikke være så violet som den her, men den, der skal forme det hele, det kan være, enten så dur det slet ikke, men når de her to fungerer godt, så kunne man godt forestille sig, at den også kommer ind og nærmest varmer i det her. Det vigtigste er egentlig ikke at vide, hvornår man skal komme med et godt råd. Det er endnu vigtigere at vide, hvornår man skal holde sin kæft. Men den bliver ikke let. Men den skal jo ligge. Altså, den skal jo ligge som en gråtone, men det, jeg tror, hvis det pigment ligesom går ind og leger med det gule, så kan det godt være, at det ligger mere levende, end hvis jeg brugte en mere grålig. Det, der er kunsten fra vores side, kan man sige, det er at få det bedste frem i dem, uden at påvirke dem synderligt. Mens jeg står og maler med en kulsort tus, så skal jeg tænke på det sidste tryk. Det kræver en enorm abstraktionsevne, for man skal ikke se det, man står og laver reelt set. Man skal se den
næste proces, når det kommer på sten. Det skal man stå og tænke på hele tiden. Hvor vil jeg have det? Så nogle gange så hænger man så trykket op og kigger op på trykket hele tiden. Og siger, at det er sådan, jeg vil have det. Det kan være rimelig abstrakt. Se, gracias. Det, der er det dejlige ved arbejdet, det er, at man aldrig ved rigtigt, hvor man skal hen. Kunstneren ved som regel, hvor de skal hen, eller har sådan et mål. Eller... Men det er jo ikke afgjort. Der er ikke et færdigt billede, som vi laver. Det er sådan en søgen. Må jeg lige se hendes læbe? Ja, skal vi lige tage den der ned under der? Ja. Ja. Så har jeg ikke mere at klage over. Og se, om jeg kan male til stregen næste gang. Trykket, der skal sige, hvad det mangler. Og der kan man stå i lang tid nogle gange og sige, hvad er det, der mangler her? Og da der ikke er en ordbog for det, så må man bare blive ved med at kigge ind til. At man får en eller anden besked. Jamen, jeg vil være mørkere, jeg vil være lysere. Du bliver nødt til at gøre noget ved det og det. I den proces, så nogle gange er den besked så klar og tydelig, eller også er man bare sådan humør, at man bare gør det og ser, hvad der sker. Der andre gange, så kan man blive så nervøs, fordi det egentlig ser meget godt ud, men mangler lidt, og man er så bange for at komme til at ødelægge det. Det kan godt være, at der vil være en mening i måske at have en lidt anden sammensætning. Ja. Måske en lidt større kontrast end det, der er deroppe nu. Men måske heller ikke så meget mere. Der er lidt mere ved den, i. Den er mere rød. Der skal også mere sort i. Hold da. Nu er den i hvert fald mørkere. Den kan godt tåle lidt mere. Vi giver det mere. Ja. Min erfaring siger mig, at hvis jeg bliver så rationel hele tiden, at jeg ikke tager udfordringer op, som på en eller anden måde flytter mig. Så har man også en fare for lige pludselig at gå i stå. Altså, det er meget godt at blive revet ud af den der vane. Og faktisk er der nogle gange en bevidsthed, der flytter med, eller som bliver udvidet ved, at man netop lige pludselig flytter sig ud af sit eget værksted, står i et andet værksted. Når jeg så kommer tilbage efter en måned, hvor jeg har gået, og til sidst været desperat over ikke at komme op i mit værksted og få lov til at stå alene, så har jeg alligevel lært et eller andet, som venten jeg ved det eller ej, har flyttet på mit projekt op i værkstedet. Så det der var skønnere, fordi de var i samme familie, ikke? Heller, det er ligesom, om vi skifter familie. Den bliver lige frisk nok. Ja. Den deler det meget op i to, ikke? Jo, så er det som om, der hænger to tryk på siden af hinanden. Ja. Og det er sjovt, det gør det altså ikke med det der. Nej. De skal ligge tættere på hinanden. Ja. Hvordan fanden får vi det blå ud af den? Hvis vi putter sort i, så skal vi jo putte så meget. En del sort skal der i. Ja. Ja, men kan vi ikke gå den anden vej? Hvad vil der ske, hvis vi blandede en farve? Sådan, så det bliver det mørkeste. Det er lige før, jeg ville foretrække det nu. Jeg vil ramme noget bare til nærmest der, så det var dejligt. Ja. Vi vasker ned, og så laver jeg en ny farve, ikke?
meget tæt på den, ikke? Det synes jeg. Den er umiddelbart lidt lyser her, men vores erfaring siger, at den tør mørkere op. Skal vi ikke se den her, eller hvad? Jo, tak. Ej, jamen, jeg kan klart hellere lige den her. Det kan slet ikke sammenlignes. Nej. Det kommer meget bedre frem også. Ja. Den trækker lidt mørkere op, når den trænger ind, ikke? Men her vil jeg jo helst høre alle kommentarer. Min første tanke er, at den er måske lige frisk nok. Sådan lige før den har sådan en klang af dueblå, som er... Ja, lidt for sød. Ja. Prøv at tage en snært af det, og lad os se, hvad der sker. Jeg kunne godt lide... Lige en mere, ikke? Ja, men det er også, fordi vi er mænd. Vi er forældre nok. Og så er der ballade. Og så kræfter den person. Ja. Bare roligt, jeg går forsigtigt til værks. Og hver gang vi kommer lidt mere sort i, jo mere trækker vi ud af den lyseblå fornemmelse. Ja. Står sgu flot nu. Hvad? Any comments? Er du glad, Michael? Ja, det tror jeg. Skal bare trykke den. Vi trykker. Goodie. Vi er altid nervøse for vores gamle maskiner og går og klapper på dem hver morgen og håber, de har det godt. Vi har heldigvis en ældre maskinmand, som kan finde ud af at komme ind og lave dem, men det bliver et problem i fremtiden, det bliver maskinerne, fordi det er nogle gamle, fine svende, som ikke fås mere. Og der bliver jo også færre og færre, som arbejder med de her ting. Godt, vi ikke gjort den mørkere. Ja. Lithografihåndværkets største udfordring, det er jo, at vi ikke kan få de materialer, vi skal bruge til det. Det er, at der ikke er nogen, der laver farven mere, der er ikke nogen, der laver papiret mere, og at stenene til sidst slipper op, fordi man skal bryde mange ton sten for at finde en enkelt god sten. Så derfor så er det ikke så rentabelt. Så det er der, hvor vi er udfordret i fremtiden. Det er jo sådan, det vil jeg tro, det er generelt for alle kunstnere, at når man så endelig kommer op på toppen af bjerget, og man er færdig, ja, hvad skal man så? Så kan man bare kravle ned igen. Og det, man tager med sig, det er måske først og fremmest... De ting, der er lykkedes, dem tager man som selvfølge, så det, man i virkeligheden går og tænker på bagefter, det er alle de andre muligheder. De der sten, der får det hele til at falde på plads, det er jo fantastisk. Det er jo en festdag, ikke? Som er så alt glade i værkstedet. Jeg er helt ondt af, at I går her. Det skal du sgu ikke have. Det er jo fedt, den er hjemme. Man står med det endelige resultat, og man er tilfreds og ligesom har været til en god fest sammen. Man har oplevet et eller andet specielt sammen. Det er fantastisk. Det er en stor oplevelse. Tak for i dag, alle mand. Tak for i dag.